Jeg hedder Mikkel. Jeg er 26 år gammel. Jeg er lige blevet færdig som læge, og jeg bor i Aarhus. Da jeg var 17, gik i 1. G, der skulle jeg til en helbredsundersøgelse. Lægen fandt derud af, at mine nyrer lækkede blod og protein. Jeg kom til udredning på Aalborg sygehus, hvor jeg i løbet af et års tid kom til diverse undersøgelser og prøvede forskellige behandlinger for at prøve på at stoppe, hvad de fandt ud af var en autoimmun reaktion. Jeg havde det skidt. Jeg kunne tage 3 trappetrin, før mine ben syrede til. Min behandlende læge tager mig så ind og fortæller mig, at vi er nu ved mere eller mindre vejs ende, og at der ikke er mere at gøre ved min sygdom. Det var en meget mærkelig fornemmelse at gå rundt og vide, at man venter på, at nogen skal dø, før man får det godt. Den 5. i 10. der blev jeg ringet op af Skejby sygehus, og den 6. i 10. blev jeg opereret. Og allerede en uge efter havde jeg det markant bedre. Den 1. februar kunne jeg starte på medicinstudiet sammen med godt og vel 200 andre. Der var ikke en eneste, der kunne se på mig, at jeg havde været frygtelig syg for bare 3 måneder siden. Før jeg selv blev syg, havde jeg aldrig nogensinde tænkt på at melde mig ind i organdonationsregisteret. Det er en hård snak at tage, men den er vigtig at tage, når man har mulighed for at hjælpe andre.